Welcome to Junior Chamber International. This year I've served as the 2000 JCI World President. My name's Karen Bisdee, and it has been a year that has taken me on an incredible adventure, if you like, around over 100 countries, because Junior Chamber is alive and well and thriving in over 9,000 communities in those countries around the world. In excess of 400,000 young people, young professionals, entrepreneurs, future leaders, excited by 4 areas of opportunity. A dynamic program in the area of individual, community, international and business. People who are making a difference not only in their own lives, but in the lives of all of those around them and in their communities. You're about to embark on this adventure, and I'm sure you'll find it an incredibly exciting one. Junior Chamber er verdens største lederorganisation for unge kvinder og mænd mellem 20 og 40 år. Ledertræningen, den personlige udvikling, foregår individuelt, idet man allerede fra begyndelsen har mulighed for at vælge forskellige veje. Du behøver ikke nødvendigvis være ansat som leder. Til gengæld er det vigtigere, at du besidder lysten til at benytte de menneskelige forskelle for at opnå resultater såvel personligt som fagligt. Det lyder måske for godt til at være løgn, og det er det også, hvis vi alle sætter os ned og venter på, at vores medlemskab giver udbytte. Fangsten ligger i, at vi hjælper hinanden med at tage ansvar og bruge de potentialer, som vi ikke benytter i dagligdagen. Det hjælper os blandt andet med at overskride grænser og opnå nye højder sammen med interessegrupper og sponsorer. Vi kunne her fortælle historien om hestehandlerens søn fra Hjallerup eller akademikerens søster fra Slagelse, men vi vælger i stedet at fokusere på dine muligheder med Junior Chamber Danmark. De bærende elementer for dig i Junior Chamber kan være mere professionelt, det faglige kombineret med træning, karrieren i forhold til forretningen og dig som person. Afslapning, det sjove i forhold til oplevelser i form af rejser, fester og sammenhold. Det nære i form af det menneskelige, personlige og hyggelige, der samtidig knytter netværk og venskaber. Der er 73 lokale afdelinger, kamre, som er fordelt over hele landet. I det lokale kammer foregår det egentlige arbejde, som skaber foreningen. Hver måned mødes medlemmer, hvor vi ud over spise og hygge kort orienterer om kammerets forskellige komitéprojekter og sidste nyt fra organisationen. Kammeraften kan ses som en virksomhedsfællesmøde og byder samtidig på blandt andet foredragsholdere, virksomhedsbesøg, sjov og andet inspirerende. Komitéarbejdet spænder lige fra lokalrelationer, kommunikation, konkurrence, rejser og ad hoc-projekter, som du selv har indflydelse på. For nogen kan det være svært at finde tiden til at have familie, arbejde eller firma, og samtidig deltage i andre fritidsinteresser. Vore medlemmer er gode, eller bliver gode til at kombinere helheden, og som vi siger, hvis du skal have udført noget, så spørg en, der har travlt i forvejen. Med andre ord, energi avler mere energi. Vi har mange gode eksempler på personer, som er nået langt ved at bruge og give i Junior Chamber. For eksempel Sten Toftegård Poulsen, der allerede som 26-årig var direktør for Junior Chamber Europakonference i Kolding. I dag arbejder Sten hos SAB International i Hamburg og bruger som altid Junior Chamber-netværket. Senest har han taget udfordringen som direktør for Verdenskongressen, som er blandt de mest ansvarsfulde poster for vores 400.000 medlemmer. Som medlem af Junior Chamber har man en enestående chance
for at udnytte det netværk, der er worldwide. Og man kan bruge det, specielt når man i min situation flytter. Jeg er flyttet til udlandet, meldte mig ind i Tyskland og har fået en mulighed for at lære en masse mennesker at kende den vej rundt. Også mennesker, jeg har ført ret i. Det er en kæmpe chance, og specielt den internationale del af Junior Chamber er helt klart at foretrække. I Danmark er vi ca. 1600 medlemmer. Medlemmerne er fordelt på 9 regioner med geografisk sammenhæng. Den nationale ledelse består af direktionen, der fungerer som en professionel virksomhed, der er valgt af medlemmerne. Direktionen varetager kontakten og informationen med Junior Chamber International og de lokale kamre, hvilket sker gennem personer, der også er valgt enten i kamre, i regioner eller på de internationale kongresser. Udfordringen i Junior Chamber er balancen mellem de fælles værdier og det fælles sprog, der konstant udvikles. Vi vokser med hinandens opgaver, og da alle poster bestrides for 1 år ad gangen, skaber vi den naturlige dynamik, samtidig med at der er plads til forandring. Risikoen ved at tage en post i Junior Chamber er ikke ret stor. Hvis man vel at mærke har konsekvensberegnet, hvad det indebærer af tid og ansvar. Nogle oplever måske aldrig læreprocessen, før de kigger i bakspejlet, men du kan være sikker på, at et godt stykke arbejde er velset, og at det er lige så velset at sige fra og bruge sin selverkendelse. Det er også her, vi lærer. Du kan også deltage på kongresser i Danmark og hele verden. I Danmark afholdes 2 kongresser. En forårskongres og en nationalkongres. På begge kongresser træffes de store beslutninger og de overordnede linjer i Junior Chamber Danmark. Alle medlemmer kan deltage på kongresserne, som afholdes af et kammer, der forinden har kæmpet om retten til at afholde kongressen. Kongressen har et tema, som for eksempel fremtidens ledere eller menneskelige værdier. Her er udarbejdet et veltilrettelagt program, der også har indhold for ledsagere, børn, seniorer og senatorer. Vi tror på det bedste, indtil det modsatte er bevist, og bebrejder ikke hinandens fejl. Vi oplever det som en proces for at udvikle os på verdens bedste øvebakke. Nu har du et lille indblik i mulighederne med Junior Chamber, og det er herefter op til os, at vi sammen får skabt dit udbytte, hvad enten du er muligt medlem eller samarbejdspartner. Du kan læse mere om Junior Chamber. Tak til sponsorer